Ja, wir werden hallo, hallo. Warte mal! Du bare sætte sig ned. Hvad er den? Og han mener ikke, den er ude, når den rammer oven på fladen. Jeg kan faktisk ikke kigge på den. Kom her, kom her, der til. Hjælper ham, hjælper ham. Kom nu, der til. Hjælper ham. Ud af. Ja, er det første gang? Ja. Der er tid. Tænker, forstår du noget?